Men Michael, jeg kan se, at der står universitetet på din bus. Ja. Hvad er det, der skal ske i dag? Jamen, vi skal se, hvem af os to, der kommer først ud til universitetet. Og jeg tror og håber, at det er mig, der vinder. Jeg tror, jeg vinder. Du er ikke enig, fornemmer jeg? Nej, det er jeg ikke. Jeg er ikke helt enig. Forhåbentlig rammer vi alle de grønne lys. Der er i hvert fald systemer, der kører på det. Jeg kan ikke afvise, at jeg tager de gule. Jeg har jo aldrig kørt i Aalborg på det her tidspunkt. Slet ikke ud til universitetet, selvom jeg har gået der. Men det er som om, de der forelæsninger, hvor det var klokken 8 om morgenen, det var tidligt. Nå, så må den bussen må køre i den bane derinde. Okay. Der kan jeg kan godt forstå, hvis man er på cykel, at man så tænker, jeg tager plusbussen i morgen, fordi jeg tror, jeg har cyklet op ad den bakke. Det bjerg, har jeg lyst til at kalde det. En gang. Og tænkt, aldrig mere. Er det dem? Nej, det er ej. Ikke sikkert, det er den. Der er mange. 14 styks. Og nu må den bare køre, selvom jeg skal holde her. Ja. Hvis ikke der begynder at køre nogen inden dem der, de går over, så ligner jeg en kæmpe idiot. Så holder jeg bare her og undskylder. Hej, godmorgen. Så er vi altså ved det aftalte sted, og jeg kan se, at der ikke er nogen busser. De tegner edderbange, men nu kan jeg så se, at der er tre busser. Ikke sikkert, at det er Michaels bus. Altså, jeg vil sige, at jeg har været mere sikker på sejren, end jeg er lige nu. Men indtil jeg ser Michaels store, flotte skæg. Satans. Ej, det må have været tæt. Han står bare og drikker kaffe, som om han har været her i lang tid. Hej! Hej, hej! Er det tæt på uafgjort, eller hvad kalder vi den her? Ja, der er vel ikke andet end 10 minutters forskel eller sådan noget. Ej, men jeg synes også, jeg kiggede nogle steder ind på plusbusbanen. Det så ud til at gå godt derinde. Ja, og det er jo den kæmpe fordel. Vi har alle de grønne lys. Ja. Jeg synes, der var mange biler på min rute. Hvis du fjernede dem, så ville det også gå godt for mig. Og tak for kampen. Ja, tak for kampen.